velkommen til Freja Mandes verden. Ja, igen. De kunne ikke se den, var hun der, hvor du kæft. Nu ser jeg, de kan bedre se det her. Nummer 2. Nej, se her, nu tæller vi ned. 1. Ej, undskyld. Ej, undskyld, I gemmer lige, at det der er sket, ikke? Jeg mener 2. Ligesom 2 kaniner, ikke? Og 1. Ja. Hvad? Ja. Et mere. Og det mindste kan I lige se rundt på mit værelse. Hvem er det? Ja. Og nu kan I bare se rundt på mit værelse. Jeg tror, vi ligesom det er fedt. Hey, jeg tror, der er en ko. Ja. Der var en ko. Lad det være. Okay, vi ses næste gang. Nej, den var alt for kort. Næste gang. Nå, disko, masko, masko.